Godmorgen alle sammen. Min stemme den er virkelig hæs i dag, men jeg er bare stadigvæk forkølet og alt det der. Sagen er faktisk den, at vi har rimelig travlt, vi skal til ud af døren, fordi Alma hun skal over i dagplejen. Og nu skal hun i dag for første gang være der selv. Så jeg skal sådan set bare over og aflevere hende, og så kører jeg igen. Og så skal jeg lige regne ud, hvad jeg skal lave sådan den halve time, tre kvarter. Men jeg vil altså lige skynde mig at give noget overtøj her på Alma, og så vil vi smutte ud i bilen og sus afsted. Jeg har lige afleveret mit barn inde hos sin dagplejemor. Og nu sidder jeg altså her i bilen og er faktisk bare klar til at køre. Og lige nu der kan jeg slet ikke regne ud, hvad jeg skal lave imens. Jeg tænker, jeg kommer tilbage om tre kvarters tid. Altså som jeg har sagt i en anden vlog, så uden at jinx noget, så tænker jeg bare, at den her indkøring kommer til at gå så fint. Så det er vi overhovedet ikke nervøse for. Men det er da stadigvæk underligt, at jeg bare gik ind og afleverede hende, og så var jeg bare sådan, vi ses. Men jeg tror lige, jeg vil køre hjem faktisk. Og så lige noget derhjemme, inden jeg kommer og henter hende igen. Jeg står herhjemme nu, og jeg tænkte faktisk, at jeg vil bruge tiden på at unboxe en lille pakke for jer. Jeg har nemlig fået en ret stor pakke ind ad døren. Tada! Denne her pakke fra Desenio. Så den ting, jeg vil åbne. Jeg har nemlig bestilt lidt plakater. Jeg føler nemlig, at vi mangler nogle plakater nede på vores endevæg. Det er som om, der mangler noget dernede. Så nu har jeg altså bestilt nogle fine plakater hjem, og så skal vi sådan set bare hænge dem op. Jeg har selvfølgelig også fået lov til at dele en rabatkode med jer, som jeg lige tænker, at jeg fortæller jer nu her, inden vi åbner pakken. Så min rabatkode, den hedder LouiseMarlene45 og giver 45% på plakater og 10% rabat på rammer. Det er ikke så ofte, man får rabat på rammer inde hos Desenio, så det er altså bare mega lækkert, at I nu sparer 10% med min kode, og koden den gælder her fra den 7. februar til og med den 13. februar. Jeg skal selvfølgelig også nok lige skrive det hele ned i beskrivelsesboksen og linke til Desenio. Nu tænker jeg altså bare, at vi skal have åbnet pakken her. Så fik jeg altså sat alle billederne i rammer, og nu skal I lige prøve at høre, hvad jeg tænker. Fordi jeg tænker, at de to store, og det her har jeg en plads til. Det der, det skal jeg lige regne ud. Men hvis vi lige kigger hernede på endevæggen, så der kunne de to store godt hænge ved siden af hinanden. Og så det andet lille herover. Jeg føler i hvert fald, at der godt lige kunne mangle noget hernede. Så det er sådan set det, der er planen. Nu skal vi bare have hængt det op. Det er jeg i hvert fald helt sikker på, kommer til at pynte virkelig, virkelig meget. Så måske skal jeg have det andet hængende inde i vores walk-in, men det skal jeg altså lige prøve stadigvæk lige at tænke lidt over. Så det kan godt være, at vi venter med at hænge det op til en anden dag måske. Men nu får vi altså hængt de andre billeder op herhen. Vi bruger de her små smarte dimser, også købt inde hos Desenio, til at hænge billederne op med. Det er i stedet for at slå et søm i. Altså der er søm i, men det her det er bare vildt nemt, og jeg mener, at det er til gipsvægge det her. Så man sætter den egentlig bare op, hvor man vil, holder med fingeren på den der, og så kan man altså slå de her tre små søm ned i. Og så har du altså en lille krog her til dit billede. Dem her, dem køber jeg altid med, fordi de er simpelthen så gode og så smarte at have, og det er dem, vi har hængt alle vores billeder op med i huset. Så det er altså dem, vi bruger til det. Så kom der altså lidt billeder på væggene, og måske det hernede er lidt skævt. Det må jeg lige få Simon til at rette lidt op. Men ellers så ser det altså sådan her ud, jeg synes, men det er så mega fint. Og giver altså lige lidt mere ned til især endevæggen hernede. Men husk, at I jo som sagt kan spare 45% på plakater derinde og 10% på rammer. Jeg har bare hvide rammer på mine billeder her, som I kan se. Det er altså med koden, der hedder LouiseMarlene45, og det hele skal også nok stå ned i beskrivelsesboksen. Kuku, kan I lige spotte hende lige der? Jeg har lige været ind og hente Alma, og hun stod simpelthen og var i gang med at lege, og havde bare hygget sig så meget, der havde slet ikke været noget. Så det er bare mega dejligt, men nu tænker jeg lidt, at vi vil køre ud i Rosengårdscenteret, og så må vi se, om Alma hun falder i søvn på vejen derud, og ellers så tager jeg hende lige med ind. Jeg skal lige have hentet nogle kontaktlinser, og hvis hun falder i søvn, så kører vi bare hjem, fordi så kan hun komme hjem og sove lur. Og ellers tænker jeg, at hun falder i søvn, når vi så kører derfra, hvis det er. Så det tager vi bare lige lidt, som det kommer. Men jeg har lige sådan en lille en her liggende. Vil du have den? Værsgo. Sidder du bare her og hygger dig? Kan du se det i kameraet? Er du klar til at køre afsted? Se om du falder i søvn eller ikke? Okay.
Okay, vi er tilbage i bilen, og Alma har fået sig en lille børnebolle. Skal du bede om lidt mere af den, mens vi kører? Det er seriøst den bedste måde for ikke, at hun bliver sur, det er, at hun har snacks på køreturen. Så vi har købt en børnebolle, og så har jeg været inde og købe en lille sandwich med frokost til mig selv. Og hvis I så en af mine sidste vlogs, så kunne jeg ikke få min juice, men den havde jeg jo så til gode. Jeg er sådan set stadigvæk også ret forkølet, så nu har jeg min lille ingefær juice her. Planen er jo sådan lidt den, at Alma hun falder i søvn nu på vejen hjem. Det må vi så lige se, om det faktisk reelt set sker. Men hun er mega træt, og hun er klar til at sove, så det er altså det, vi satser på. Og så skal jeg hjem og spise noget frokost. Se lige, hvor lækkert her. Ah, men altså, jeg har lavet mig sådan en lille laksesandwich. Og så har jeg jo stadigvæk lige lidt af min juice her, så det vil jeg altså spise til min frokost. Og så er planen altså, at jeg lige vil sætte et afsnit et eller andet på. Og så bare lige slappe lidt af og have lidt mig-tid. Jeg har lige lavet mig en kop kaffe uden noget latteart over sig. Den der mælk og jeg, vi er stadigvæk ikke blevet helt gode venner, men den smager stadigvæk godt. Men jeg har så lavet mig den her kop, og Alma har lige sagt noget derude. Nu må vi se, om hun bare lige rykket på sig, eller om hun vågner nu. Men ellers, så vil jeg altså lige sætte mig her, og så finder jeg lige min computer frem, og vil sidde og lave lidt arbejde, tænkte jeg. Sidder du og læser bog, skat? Hvad laver du, Alma? Hvad? Hører du musik? Du er en bille. Åh, oh, hvad er det for en lille en? Der var den. Alma. Man kan ikke holde dig væk fra de kameraer, når først du får øje på det. Hej, hej. Siger du lige goddag? Det er en lille tunge. Undskyld, er du bare op i stolen? Hvad laver du, din lille ballademager? Kan du holde min hånd? Wow, wow. Kan du holde godt fast? Skal jeg tage dig op? Sådan. Vil du gøre det, far han er på vej hjem? Vil du bare gerne holde det kamera? Har du lige fundet dem der? De er til at hænge billeder op på væggen med. Jeg skal altså i bad. Klokken den er 16. Alma hun sover lur, og Simon han er lige ude i stuen. Og nu vil jeg altså hoppe i bad, fordi jeg skal have vasket det her hår. Jeg skal ud og drikke nogle drinks med Claudia her i aften. Så det bliver mega hyggeligt, og det vil jeg altså sådan så småt begynde at gøre mig lidt klar til. Så tror jeg også, at planen er, at vi lige skal ringe til mine forældre og høre, om vi kan spise hos dem. Bare fordi det er lidt hyggeligt. Havde du ringet til min mor? Nej. Hej mor. Hej. Er du kommet hjem? Jeg vil bare lige høre, om vi kan komme og spise. Om vi kommer og spist? Ja, om vi kan komme og spise. Men hvad er det så, vi skal spise? For det er ikke regnet ud endnu. Det er i orden, mor. Ja, vi ses. Ja, vi ses senere. Hej, hej. Hej, hej. Nå, så planen er, at vi spiser hos mine forældre i aften, og så tager jeg altså ud med Claudia derfra. Nu skal jeg i hvert fald i bad, så der vil jeg altså hoppe ind nu og lige få vasket mit hår.